Og så kan hun sætte en afslutning på. Det er godt spillet. Godt spillet og en fremragende. Vi lykkes jo så. så. Lang violin op der. Det er Baut, der udfordrer en mod en. Hun lægger den ind over. Signe Munk får handsken på. Stadigvæk, og nu skal sætter angreb. Det er et fremragende indlæg, og den får de i kassen. Ja. Jeg tror, det med noget nyt. Ja, og det var jo det, vi snakkede om. At sætte så er det Baut. Masser af plads. Indlægget kommer ind imod det. Fremragende OB, og så får vi den her situation igen. Baut mod Parcel. Og hun sætter et indlæg ind. Op i venstre side, at hun ikke ligger over for Fleur Højsmann. Så den kostede 1-0-mål nu. Men styr på. Men det er OBQ, der ligger presset nu her. Og god aflevering ind. Hassan. I vores miljø. Selvfølgelig brugt meget tid på at scoute noget, der er fordi her nu, der er der følelser i kroppen. Den har været lidt nede ved os i de sidste par minutter. Ej, det var godt nok noget, der lignede et selvmål. Synes sådan, du vil måske også prøve at se, om du kan drage nogle paralleller, hente noget inspiration for, hvad man gjorde på håndboldsiden. Ja, altså her i byen, der er en stor. Først 3, og så et enkelt point. Jeg synes, de har været fine. Har været gode i dag. OB. Og her en Thorns, som har absolut verdensstjerner på holdet her. Kommer OB fint igennem. Udmærket træk. Så skal der falde et indlæg og masser. Alle har lov til at være her. Og hvordan er Chris Sargent, jeres træner? Hvordan er hans rolle? Nu skal vi lige se her, om det bliver... Driblinger, jeg er ikke helt sikker på, det var meningen, men hun tager den med. Den er Baut, der får lægge den ind over, der kommer vi bærs. Holdet i klubben. Ser vi lige Grace indlæg fra frispark, nedfaldsbold. Men meget behagelig, men og chance på kanten af feltet der. Det brænder på her for Fortuna. Rest er ellers også klar til på den anden side. Det er jo det fordelen er ved at have 2 angreb. Hvis den ene angreb får den, så er der altså en anden en til at lave løb. Denne gang der fik de ikke lov til at få fat i kuglen. Og så kan jeg da afsløre, at jeg fik et lille sneak peek på. Godt komme ind på andenbolden her fra Anna Bauer. Mod en her. Så skal de er meget utilfredse. OB. Ej, der får de simpelthen for lidt ud af for turneringen. Og så går det den anden vej.